Hej alle sammen, som I nok kan se, er ikke inde på min egen. Men jeg er lige kommet i level 7, og på den her profil, og det er en af mine venners. Yes. Men jeg har lige kommet i level 7, og så fik jeg sådan en lille besked fra James. Og vi skal jo simpelthen til Nyby, og det tænkte jeg lige, at jeg kunne filme. Så ja, jeg håber, I vil se med. Så er vi videre. Så nu skal vi herhen, og det er bare, det var hurtigere end det første gang, synes jeg, fordi første gang, der skulle jeg også lige vente på Savannah. Mig og Savannah, vi har sådan en lille ting, hvor vi venter på en anden. Det gør jeg ikke her. Der er det bare. Jeg sidder allerede nat, så jeg sådan noget, hikker mig bare rigtig meget. Men det snoller. Snoller, fordi det er jo fredag. Jeg skal sænke snart klokken 10:30. YOLO live. Ej, nej, Ana, nu stopper du. Fanden, hvorfor skulle det spat derude? Alt det er YOLO life, mand. Sådan sagde jeg igen. Fuck er mit problem. Fuck er det problem, Ana? Nu tænker I sikkert alle sammen, at jeg er fucking mærkelig. Og ja, det er jeg. Faktisk var der en, der sagde, at jeg er fucking mærkelig. Men det hedder Alma. YOLO life, Alma. Jeg har stadig super land. Lille termometer, Faktisk, jeg har så meget mærket, fordi jeg er kun 12, nej 10, ej jeg er 12. Jeg er sgu da ikke sådan en lille givel. Ikke sådan en lille bitte barn. Lille bitte barn. Sådan en, der laver blæ i bukserne. No, det sagde jeg ikke lige. Liselotte. Grimhest. Ej, du er ikke grim, vil jeg shippe op grimme, når de nu dør. Ja, du er. Så du må ikke blive surt ud, Selina. Du må bare ikke blive sur. Hvad fisker vi? Jeg kan ikke engang huske, hvad man fisker op her. Og man bare aldrig fandt noget. Jeg tror, hvis ikke man fandt noget her. Jeg tror bare lige, man skulle kigge. Altså. Oh shit, mand. I kan se, jeg har fået ryddet lidt op her. Der er intet af her. Da jeg ved, at jeg kommer til at få meget tøj og sådan noget. Nå, jeg fik motoren op. Jeg kunne huske. Eller om der sprang jeg lige præcis den over, for jeg tænkte sådan, ej, det er nok den bagerste. Nej. Jeg sprang lige præcis den over. Og tænkte sådan, ej, det er nok den der eller den der, fordi der var lige to efter. Nej. Nu kan vi ellers snart komme til det nye sted. YOLO life. Ej, undskyld. Jeg ved ikke lige, hvad det rører mig. Der. Ej. Har jeg fået lige åbnet på færgen? Jeg er ikke engang blevet lavet broen endnu. What? Der er disco deroppe. Shit, så kommer det sådan hen. Så er der sådan noget glimmer. Jamen det er også bare mega fedt, at jeg har den her profil, de må hjælpe til. Ja, nu skal jeg gøre sådan noget med båd. Det gør vi så ikke lige nu, vel? Vi skal lige have hentet det herhen først i gang. Det går ikke særlig hurtigt. I forhold til, hvis man henter en break night. Med min hurtigste buddy. Så tager det her sin tid. Ej, hvorfor ligger der spring rundt omkring? Hvad er det nu, man skal bygge?
Det ligger i hvert fald ikke hos mig mere. Og nu skal vi finde det der mega nice strandsæt, eller hvad det fuck er. Der ligger en derom. Her ligger der en. Der ligger et, ja, det var shorts. Herovre ligger der et par sandaler, tror jeg, hvis nok det lige det var. Enten sandaler eller en trøje, det kan jeg ikke huske. Enten sandaler, ja, det var sandalerne. Jeg kan ikke huske, om der var en af det. Det tror jeg, hvad der var. Det var der. Sådan der. YOLO life. Ej, jeg ved ikke lige, hvad det gør mig ved det. So sorry. But I'm queen, but I'm queen. So sorry. I am dum. Jeg ved fandme ikke, hvad der siger dum på engelsk. Wow. I am English better. Jeg håber, I... Altså, jeg fik sådan en besked med det der med mig og Tyra har på skole. Det, sådan, det, altså, det var sådan, hvad sjov vi tænker. Men det kunne da godt være, at vi kunne finde på at lave det. Kunne. Godt, jeg skulle lige læse noget. Nu skal vi lave båden. Hyggeligt. Så nu hopper vi af dig, Hesti. I må ønske, hvis det er nogen, der klipper lidt slettet. Det er bare min banecam, der fucker sådan lidt. Jeg fucker op lige nu, ikke om. Håber, I kan respektere det. Nu lader vi båden. Jeg tror, vi skal til ud at sejle. Jeg tror lige, vi skal op og godkende. Ja, det er vist noget med, at vi først skal op og godkende. Ej, nu skal vi vende til Steve's. Jo, så er vi kære hjem, kære hjem. Åh, det er sådan en klap. Delfina, sødre delfina, I love you. Lol, jeg glemte, at man lige skulle ind og snakke om det første. Oh no, Tyrik kan da ikke svare. It's my best friends. Oh no, I put a sorry. I so the dirty to English. I have to English in 3 or the years, 3 years old, nej, ikke old, gammel, what? So, I'm dirty. We have a dirty lærer. Yes, men sådan er det jo. Lille dame, made them know, lidt om dem. Forfinder! Jeg har lige sunget til monometersangen. Swag. Disco. Ej, det er fandme langt, siden jeg var på disco. Prøv at se derovre. Det er mega nice. Det er nok en del af jer. Der har. Der kan komme derhen. Hvis man er under level 20, så kan man ikke komme derhen ellers. Er det fuldkommen nemt. Det er sjovt, man gør det på hjælp med nemme.
Hallo. Oh, vi tager dig hen. Så vi er henne. Ja. Oh my god, og det er første gang, hende her er henne. Ja. Jeg ved ikke lige, jeg ved, der kommer sådan en hjertemission herhenne. Og jeg ved ikke lige helt, om vi mere må få lov til at lave anden del. Men det, eller det, vi skynder os bare nogle tidligere måneder at få lavet dem. Ej. Jeg skynder mig bare lidt i morgen. Det er sådan et flot sted. Hvad er det nu, jeg skal? Er det en kostal, jeg skal? Nej, det er en. Hey, Holly. Nå, er det Holly. Holly. Nå, ja, nu skal jeg ind i den der kostal, den der kristne. Nej, det er ikke endnu. Nej, nej, det er det ikke. Vist. Jo, det er nu. Nu skal vi hen til de der grimme gris. Nej, det var det så ikke endnu. So sorry, Chris. It's so. You are the butter queen. I love butter queen. Hvad betyder butter queen? Betyder det slik? Lad os håbe, din i kustalen. Jeg magter ikke lidt mere. No. So sorry. So sorry. Ugh, nu ved vi godt, hvor det er. Det kan kun være et sted til. Ui. Skulle vi det efter indbyggere? Der er ingen, der bor. Der var en stald. Nu ser vi videoen. Hun løber. Åh, vi skal ind til fjerterne. Oh yes. Yes. Oh my goodness. We are på vej til dig, julemand. Nej, vi er på vej til dig. Lad os se, om vi kan, jeg håber, vi går over hele Holly. Yes, can I read this? Hun skal ikke have lov til at være kondiseret. Det har hun bare ikke tilladelse til. For mig, der selv ikke kan. Min kondition. Det er virkelig ked af, jeg ikke har. Men det har jeg simpelthen bare ikke. Og det skiller. Jeg gider faktisk ikke filme mere. Men jeg vil bare lige vise jer forsmagen på, hvordan man kommer ind. Og nu har jeg set lidt af, hvordan det ser ud. Det går nok lige her. I kan nok også se en video, når jeg klipper det ind i hesten, som jo kommer op på næste onsdag. Men jeg håber, I kan lide den her video.